noget andet den her gang, så skal vi samle dyremateriale bare sådan. Det lyder spændende. Ja. Og det er så her, hvor man helst skal have sit eget gear. Ah, det er her, hvor man skal have et laser. Ja, du kan vel godt bruge det der, kan du ikke? Ej, den har jo ikke eksplosive kanoner, og den låser ikke fast på det. Det den er god til alle de andre, altså, fordi at missilerne, der er ikke begrænsning på, ligesom en Savage, den skyder bare. Nu skal ham der, han er der skrald til at flyve helikopter. Han var da lige ved, han fløj nærmest ind i mit jet. Jamen, det er ikke alle mennesker, der er lige kloge. Nej. Det var som om, hvis han brugte numpad, så sad han og spammede 8 og 5. Altså. Ja. Hoppe. Jeg hader bare den her slags mission, hvor man skal lave de der stunts under bordet, de der, fordi der er så mange mennesker, der ikke kan finde ud af. Så tit, når man er mange mennesker, så laver jeg bare alle bordene, og så, ja, så er bare en evighed, så kan man ikke nå det. Og i går, der skulle jeg tage alle bordene, vi var tre. Det var fordi, at der var jeg bare invited alle i session for at få mange kasser. Og så var det en level 20 og en level 30. Men heldigvis skulle de finde ud af at køre den lastbil, vi fik. Ja, men nogle gange kan man ikke engang nå det, at få et lastbil derhen, hvis man er så mange, der ikke laver noget. Ja, jeg sparer simpelthen op til dit office. Det. Ja. Men det er jo også en meget god ting at have. Jamen, jeg har Maze Bank, men det andet, det ligger mere centralt. Altså den der Maze Bank ude ved stranden, eller hvad? Ja. Ja. Ellers var der ikke rigtig så meget grund til at opgå det. Andet end hvis det var, man ville have penge tilbage. Ja, det tror jeg ikke engang, man vil kunne få, for jeg tror kun, man får 2 millioner tilbage. Ja, du får kun halvdelen, og det koster 2,3. Ja, så. Ej, grunden til, at jeg gør det nu, jeg ville egentlig have gjort det i ferien, men der var jeg ikke hjemme, som der var, men der var halv pris på dem. Nej, 25%. Det er faktisk ret tit sådan en rabat på offices, ja. Tit er det også kun Maze Bank, der. Ja. Men nu tænker jeg, nu får jeg 10% tilbage, så det er vel okay. Jeg fatter ikke, jeg har en ven, der har købt det der til 3 millioner, der ligger lige ved sådan en Maze Bank. Nå, Lawn Bank. Det giver ingen mening. Nej, jeg forstår det ikke. Okay, den er måske 50% højere end den anden. Men hvad ja. Der er måske også udsigt til vandet, men det vil jeg ikke lige. Nej, jeg har faktisk været inde i det. Der var. Du kan kigge ned på det der Tivoli. Det tager det meste af dit syn. Så. Jeg er meget glad for at have det der næsten lyste der. Jeg tænker også, når jeg køber det, så køber jeg den der lejlighed, der er lige overfor. Det. Og det eneste, jeg ikke kan lige vinde, det er, at det ikke rigtig giver nogen mening, at alle rummene er firkantet, når de virkelig kan være runde. Men det skal man nok overleve. Det er Rockstar-logik, når det er i top. Der er sgu da ikke noget A og B her. Undskyld mig, Mønne. Ja, jeg tror ikke, det tør os. Vi mangler, der er joinet. Hvor fuck? Den der, den holder der, selvfølgelig. Jeg plejer bare at springe de der lastbiler. Ja, men det skal man helst ikke gøre nu, når der er to. Nej, det er dig, der kommer herover. Nej, det er en anden. Vi er jet, så vi kan vel godt springe den og bare lande på gaden. Ja, hvis jeg er begge to, så. Vi er begge to jet, så går det jo hurtigere. Ja, okay, det er i hvert fald, nu fløj min vinge af. Kender det.
jeg tror da, det kunne blive en meget god video. Sådan en der anti-aircraft trailer. Ej, jeg fik lige idéen, fordi at jeg har set, du ved, ham der fuck han hedder. Han har lavet dem der med anti-aircraft trailer, Chernobog, der får han altid nogle af sine venner til at lige komme et smut forbi. Og det synes jeg bare gør noget ekstra, det med, at man kan se den i aktion. Ja. Men det var så bare lige en lille trailer, ikke den store, men og jeg har faktisk heller ikke den store. Chernobog? Nej, den har jeg ikke engang fået noget. Hygge halløjsovs. Hygge halløjsovs. Ej, vil du vel? Nu synes jeg lige godt, der kommer mange. Hvad laver ham? Skal du ikke også have en kasse med? Nej. Hvad? Sprang han den af luften? Nå for satan. Det er min fejl. Og så skal jeg tage lande på en gade med et laser. Det er ikke lige den der den er bygget til. Nej, den ja, nu ryger den bare af landet, og hjulene faldt af. Det... Ja. Nu eksploderer den. Ja, ja. Ja, den er ikke brug, tror jeg heller ikke. Nej, du skal nok skynde dig lidt, hvad vi lige gør til den, og så kan du ikke spore den. Hvis vi lige vil sidde den løs. Ja, hvis den er for... der står, hvis den er for close til en anden player, siger jo... Men ja, sådan der. Ja. Så fik vi afleveret vores. Hvor fanden han... Hvor har han sprængt den lastbil henne? Spørg bare. Det ved jeg ikke. Det. Så må jeg ned på jorden og kigge. Ah. Den lå i et træ. Ja, ja. Ja. Hvad sparer du op til, spørger Thomas. Nå, jeg er også lige med sammen. Kan jeg få et billede? Ej, jeg kan huske, der er en af dine videoer, en af dine gamle, jeg kan ikke huske om... Der er en, jeg tror, det var den første af den hver køb video, der står en, der staver helvede til, må jeg få din autografi? Autografi? Ja. Og jeg skal også lige huske, at vente lige til, at det bliver lyst, jeg skal have et flot billede af min du requester den, og så trykker du simpelthen F1, og så derefter går du ind. Nøj, jeg har også lært at lave thumbnails af dig. Simpelthen. Yeah. Der kan man jo bare se, gå tilbage og kigge din gamle video, hvordan man bruger Rockstar Editor. Og så kan man jo bare lige tage et screenshot, eller da man har fundet det der sted, du gerne vil have. Det er faktisk smart, yeah. Så kan du tage et Snapmatic billede. Og så kan du uploade det til showsen. Kan jeg lige låne bossen en øjeblik, for den er ikke lige herinde på basen. Okay, ja. Yeah. Det må du gerne. Tak. Det skal jeg også passe på. Jeg elsker bare, når jeg spiller med mine venner, så siger jeg altid, at jeg er ikke så god til at flyve en helikopter, så når jeg skal lande ved siden af dem, så gør jeg altid, så de dør. Jeg flyver propellen ind i dem. Det er sjovt, især hvis det man ikke er i samme siger jo. Ej, det er også bare sjovt at smide dem op på bygninger og sådan noget. Altså det der med, at de ikke dyr, og de bare flyver langt væk. Det er også ret sjovt. Ja. Så. Jeg vil sige mange tak, fordi I så med på den her video, og vi ses i min næste video. Haha.